Action. Lad være med at sidde og grine her. Jeg har spillet det. Ja, det var skide godt. Ja. Det var mig. Undskyld. Ja. Hvor er det godt at se dig. Ja, det er meget på det. Det er svært at sidde og se dig i øjnene. Du sidder, og så begynder de bare at sidde, og så begynder du at sidde og svinge. Ja. Man skal jo nærmest sidde sådan. Sådan. Slap nu af med det der pjat. Udtrykningspris. Du er helt såret i hovedet. Ja. Ja. Det er jeg ikke. Nej, men du ser... Kom nu videre. Klar. Action. Var det godt at se? Hvad helvede, Morten? Ja. Stop nu lige balleren. Nej, det er fordi, jeg begynder at sidde og småsmile over. Nej. Det er du Jeg skal jo smile til dig, fordi jeg er glad. Ja, men du skal ikke sidde sådan. Sidder og Nej, men I skal jo være flimset, ikke? Godt, du filmer stadig, ikke? Ja. Jo. Var det godt at se? Ja. Nu gjorde det kraft. Igen. Jeg smiler! Nej, du sidder sådan. Du sidder med lyst og smiler. Nej. Jo. Okay. Nu stopper du med det der. Hold op. Det duer ikke. Bliver det så mere tid til os nu? Ja. Nu gjorde du det igen. Det var skide godt, ja. Og så gjorde du det igen. Det var ved at være. Var det godt, man? Ej, prøv nu lige at tage jer sammen. Skal jeg sidde og kigge på alle skvorter, eller hvad? Nej, du starter inde med... Jo, men jeg skal stadig kigge på alle skvorter, eller Ja, hvad? bare kig på mig. Jeg starter nu. Morten, hvorfor? Jeg ved det ikke. Lad nu være med at lave den her. Ja. Det er fandme spild af tiden. Ja, det er spild af tid, ja. Kom nu. Jeg får aldrig det her. Vi må vel egentlig godt grine. Det gør vel ikke noget. Altså, vi gør godt. Så Mathias. Ja, der står Mathias. Nej.